Helt i gang. Hej, i dag vil vi vise midtnormalerne i vores trekant her på tavlen. Allerede til at starte med har vi tegnet to midtnormaler til linjestykkerne CB og AC, hvorfra vi har tegnet to linjer 90 grader fra de to linjestykker, hvor midtnormalerne er skrevet. Og så har vi lavet deres skæringspunkt, der hedder D. Da D ligger på CB linjestykkets midtnormal, er afstandene DB og DC lige store. Da D også ligger på AC's midtnormal, er DA og DC lige store. Heraf følger, at DA og DB er lige store. Og dermed at D ligger på midtnormalen for AB. Ifølge ovenstående ligger A, B og C alle lige langt fra D. En cirkel med centrum i D og denne afstand som radius vil derefter gå igennem alle tre vinkelspidser. Hermed er sætningen bevist.